Hej alle sammen, Axel her, også kendt som Den Danske, og velkommen tilbage til 1212 AD modden til Attila Total War, hvor vi starter, hvor vi slap sidst, hvor vi er i gang med at klargøre vores invasion af den her Sheikh Sultanate of Rum, som vi har tænkt os at angribe, og der er vores herre jo ved at være klar. Jeg tænker, at vi kan tage den her fra Konstantinopel, og den her her, når der lige er gået en tur eller to. Men imens det, så kan vi jo begynde at opgradere en masse ting, heldigvis. Som er gode at opgradere. Vi kan lige så godt opgradere den der også. Og så kan vi, ja, få bygget de her tropper, de her herrer større, fordi at vi har lidt det problem, at vi ikke rigtig har nok manpower i de byer. Men det må ikke det hele nok skal gå. Har de nok mad her til at opgradere den? Det har de, ja. Så det vil alt på ingen måde være en dårlig ting. Og hernede der skal vi opgradere badene. Det ser fint ud det der. Den er allerede max level. Var vi egentlig i gang med at bygge en trosrelateret bygning? Det var vi her. Og det skulle vi næsten også gøre her i Syracuse. Det må vi lige tjekke ud. Så skulle det være den her Despot's Place. Ja. Vi må kigge på det. Det ville være meget smart at have en måde at få, hvad hedder det, kristendom, den ortodokse kristendom til at sprede sig der. For lige nu der går den ikke op. Her der går den op. Og det er den her bygning herovre, der påvirker den. Men herovre der bliver vi påvirket af nogle andre bygninger fra nede for de der sultanets og sådan noget. Generalen her er stedet level. Lad os lige få en cunning lidt op her. Sådan der. Men i virkeligheden så ændrer vi bare turn her. Og vi har en masse, der har fået skills op. En guvernør her. Sådan for bare guvernøragtige ting. En guvernør. Så guvernøragtige ting. Og en spion. Han skal jo bare være god til at... Han skal sådan noget seal her. Fordi han var faktisk negativ der. Og vores assassin her, vi også har... For en seal og noget cunning her. Jeg ved, at han skulle næsten have to gange cunning, fordi han mangler... Nej, han kan kun få en enkelt, men det mangler han virkelig. Nå, indtøjen! To ture eller sådan noget, så starter vi vores invasion med vores to herrer. Og så det skal nok gå fint, tænker jeg. Der kan vi også prøve vores, endelig prøve vores Greek Fire Throwers, som jeg virkelig er interesseret i, hvordan det ser ud. Sicilien. Jeg er stadig ikke totalt på skideren her. Jeg håber, de overvejer at indkøbe os der. De vil gerne handle med os, Venedig. Vi har allerede noget af Christian Pact. Vi siger bare ja til det, for vi vil gerne have de penge. Og det er altså gode penge, vi tjener på trade. Jeg tror også, at halvdelen af vores penge, de kommer fra trade lige nu. Glory could be yours. Take it in open battle. Nej, vi vil fandme ikke angribe dem der, altså. Hvad hedder det? De tjener simpelthen så meget. Og I ved godt, den kommer lige nu. Your lack of acceptance is disappointing. Yeah, but the kommer til at dø. You guys gonna die. My lord would have me propose a treaty between us. I will go further and humble you. Vi vil ikke. Det er den vej, vi rykker. As long as our strength remains. We would be honored to count you as friends and more. Okay, lad os sige ja. Ja, det er Scythers, Cyphers derude. Det er ikke lige så interessant for os, sådan lige starten. Og det er nu heller ikke noget, vi er mod alle derovre. Så den er meget godt med en lille smule af... Duty Calls, der var simpelthen en, der død. Integrity, det er altid godt. Det er ham, det bliver.
Nej, der er oprør. Uha. Der er oprør lige om lidt. Det er godt, vi opdagede det. Herovre med jer. Hvorfor er det, de får minus så meget? Nå jo, det er noget med at gøre med, at der er så mange immigranter, ikke? Minus 9. Hvad får de herovre? Minus 12 på grund af immigrants. Fordi her har de ikke nogen immigranter, vel? Jo, minus 2. Hvad med her? Immigrants minus 9. Og hvad med her? Jeg ved ikke, det her område, de tre bygger her, de er bare totalt angrebet af immigranter. Eller ikke angrebet, men de vokser bare helt vildt på grund af immigranter, åbenbart. Så de er bare sværere at holde holde glade. Giver den her, har den overhovedet nogen... vi kan ikke forlade den desværre, den her by, før at... før nogle af de her byer, de er blevet glade. Topgraderet mercenary barracks. Har vi mad nok? Vi har mad nok. Og vores library, den er meget vigtig lige nu. Det er også det, vi har. Vi kunne nok få hovedstaden til at være mere glad, hvis... vi skal have ham til at force marche her. Så kan vi nemlig rykke ind næste tur, kan vi rykke ind her. Og ham her, han rykker sig. Han kan ikke komme helt derover, så han rykker. Hvor er grænsen? Den er der. Så nu står hovedstaden, den går ned her, men det går nok. Og så lad os se, hvordan står det til i den her by. Det står meget fint til, de glæder. De har problemer med, at vi har squalor. Men den stiger jo lidt vores sanitation her, når vi stiger, opgraderer den der, så det burde være fint. Alle de her byer er nærmest fuldt opgraderet. Skal vi bygge en market? Hvor meget vi har? 3 public order. Det vil give minus 1 mere i public order. Men det vil kræve en masse mere sanitation, hvilket vi har. Så vi giver helt vildt mange penge. Det gør vi altså. Skal vi se. Vi kan ikke få flere units her. Så ham her rykker vi herned. Med dig. Og den her, den er blevet til en shipyard, hvilket ikke giver mening. Jo, den giver public order, det er selvfølgelig nok. Men man kan ikke rigtig recruite noget naval. Er der noget af de andre, der giver public order? Nej, hvor meget public? Vi har 19 public order der. Så skal vi ikke hellere opgradere den til en trading dock, måske. Og sanitation har vi nok. Vi kan også få fishing. Ah, trading dock. Måske ikke helt dårlig idé. Vi skal også bare lige passe på, for vi har lige opgraderet, er i gang med at opgradere en masse her. Ved du hvad, vi venter lige. Selvom at de bliver opgraderet for... Så det bliver minus 5 i stedet for, så lidt mere. Og wheat mill, det er lidt det samme, minus 5. Så vi burde godt kunne. Hvor meget var det, vi havde? Vi havde 19. Så vi konverter den til en trading dock. Det giver os noget population growth, foreigner. Jeg skal bare få noget mad. Ah. Masser af wealth for penge. Sådan der. Så lad os få... ham her, ham kunne vi egentlig sende... herover. Sådan der, afsted med dig. Jeg har ikke brug for dig dernede. Hvor er vores anden agent egentlig? Han står heroppe. Hvis han stopper, så er det minus 3. Så det er faktisk dumt, at vi bygger den her merchants quarter. Meget sanitation havde de hed 5. Så giver det jo ingen mening at bygge den, hvis vi ikke har det der public order til at få det til at... Okay, så skulle vi bygge den der. Så vi giver public order 10. Det tager 6 ture.
Og når vi har fået den 10, så kan vi have, så kommer vi op på lidt mere plus, og så kan vi godt opgradere den der. Vi mister selvfølgelig noget sanitation, 6. Vi har... Når vi har kun 5 plus. Ja, det er svært. Det er svært. Kan vi nu opgradere den, eller... Vi har også bare brug for den sanitation der. Den giver 6 sanitation, nu må vi give den 4 sanitation, så det skal vi ikke gøre. Nu ved jeg lige nu, at de ikke er glade. Så hvis vi gør sådan der, så kan vi få dem til at være glade. Og så må vi lige vente med at opgradere den der, men vi bliver nødt til at sende dem her herover i. Leaving the ship. Sådan der. Og herover der skal de jo så også være glade. Så inden for de næste 3 ture, så vil de jo... Så vil de i hvert fald blive glade. Så mister vi vores sanitation her. Hvad er det, der kræver så meget squalor? 6? Port. Ja, okay. Og capital, den giver... Hvor meget giver den der? 8 plus... Har vi ikke nogen sanitation bygning? Fordi vi ikke har nogen sanitation bygning hernede. Er det noget, vi ville kunne få? Generelt skal vi bare have sådan en sanitation bygning i alle byerne. Problemet er bare, nogle af dem, hvor hernede, nogle af byerne, der har vi bare så meget sanitation, at vi slet ikke... Men på den anden side, altså... En akviadukt, den giver overhovedet ikke noget dårligt andet, end den koster lidt. Men den giver også bare sanitation til alle byer udenom. Og den her ord, den får kun sanitation for sin egen akviadukt. Det er det, der er problemet. Så skulle vi sælge et eller andet hernede. Vi kan også bare lade være med at opgradere med den by. Det er nok bare det, der er løsningen. Men vi skal nok have den her, sådan, så vi får 10 public order. Lad os se, hvad kan vi opgradere her? Kommer vi til at få en del mere public orders, skal vi opgradere vores fishing raft. Vi kan også opgradere vores by, når det er. Så skal vi selvfølgelig have lidt mere mad, så lad os få gjort det. Og vi kan også godt opgradere den her så. Medmindre vi så løber tør for squalor, det har vi rigeligt af. Så i gang med det. Så næste tur, der kan vi angribe ind der. Det kan være, at vi så i virkeligheden skal have vores spioner og sådan noget lidt op at kigge. Hvad der er. Så. Oh, det ser jo nemt ud, det her. De har endda problemer, ikke? Fordi deres byer, de er åbenbart public order fuldstændig i skideren. Hvad der gav? Hvorfor har I så meget public order problemer? Unhappy. Det er fordi de kan noget med. Hvad med hernede? Har de også famine hernede? Det her jo har de åbenbart. Så det er åbenbart har de ikke nok mad i de her byer. De har kun de to food supply. Hvad her? Minus 100. Hvad med her? Så det er bare et land, der bare, de er bare overhovedet ikke styr på deres land. Okay. Næste tur, så kommer vi og redder dem på den romerske måde. Kom her, skal vælge den. Nu har vi bare ikke nogen penge. Okay, så måske skal vi lige vente med at opgradere den der. Så kan vi købe nogle units. Eller begynde at købe nogle units. Så vi skal have nogle... Kom, fight with us. Sign up, lads, for a good and glorious life. Sådan der. Vi kan også lige bygge en... Lad mig se... Vi gider ikke at have... Skal vi også... Sådan der.
De får mange forskellige slags kavaleri. Det bliver sådan en kavaleri, chok-kavaleri her. Det kan også have sine fordele. Så ændrer vi turn. Og så næste tur, der charger vi ind og nakker dem. Det bliver godt. Og de lagde så under siege. Sicilien der. Vi kan sådan lidt småirriterende, men det går jo nok. Vi må jo bare nakke dem. I come to ask this. De vil alle være her til krig med det her Sultanet, men nope. Åbenbart er alle meget sure på det her Sultanet. Vi skal nok angribe dem, bare rolig, men vi er bare ikke i en situation lige nu, hvor det kan betale sig, fordi vi tjener bare kasse på at handle med dem. På den anden side, vi kunne bare, jeg ved det. Commander. For death. Jeg er ikke. Skynd jer væk. Lad os lige få, så vi skulle lige så godt starte de her opgraderinger her. Kan vi købe flere tropper her? Nej. Hvordan ser det ud herovre i den by? Slet ikke nok manpower. Commander. De havde den her, den kan opgradere eller unlocke. At your command. Er der nogen by i nærheden, vi kunne rykke ham til, så han rent faktisk kunne recruit nogle units? Prøv at rykke ham derover. Det kan være, han kan få en enkelt eller to Rus mercenaries. Eller nogen. Vi skal næsten bruge det manpower, vi har, hvilket vi ikke har sat meget af på at købe nogle ryttere. Vi køber en af hver shock cavalry. Sådan der. Det skal nok blive godt. Og så er vi ellers bare klar til at prøve at finde ud af, hvor deres hær er henne. Det er deres eneste hær her. Nej, det er et eller andet. Har de slet ikke nogen hær, dem her? Det er meget mærkeligt. Det er en lille smule her. Okay, hvem kommer vi til at være i krig med? Det gider vi ikke. Så vi kommer alligevel i krig med dem der, vi tjener så mange penge af at være sammen med. Okay, lad os se. Lad os få bygget en battering ram og et siege tower. Eller sådan der, det er nok det bedste vi kan gøre. Continue siege. Og herover der har vi så dem her. Let them cower like kennel dogs. Det kan vi egentlig bare angribe, fordi vi har katapulter. Så det tænker jeg, vi gør. Det burde simpelthen godt kunne klares, det her. De har da en general, og så har de jo en forcing, en lille... nogle forskellige units. Så det gør vi sgu, det gør vi sgu. Vi går nok tage, eller vi kommer til at tage her en dry. Og her har vi den by, vi skal angribe. Flot og farverig i forhold til noget af alt andet, vi har kæmpet mod. Så det skulle være meget dejligt. Den er åbenbart allerede smadret ret meget, den her by dog. Det har nok noget at gøre med, at landet er fuldstændig i ruiner. På grund af, at de bare ikke kan finde ud af at holde styr på byen. Har de high walls? De er ikke engang high walls.
Lad os få vores katapulter frem. Og lad os få vores melee-units om bagved dem her. Vores forskellige kavalerister. Vores Greek Fire Throwers, som vi har glædet os til at se her. Ja, de har en eller anden, der kan skyde ild afsted åbenbart. Greek Fire, det er sådan lidt Nepal-agtigt. Så det er nok, de har ikke så lang rækkevidde, kan jeg se, men vi må ind og prøve at bruge dem. Jeg tænker, vi tager Flaming Shot. And how God no longer loves them. Ej, jeg er stadig med katapulterne her. Jeg ved ikke om standard shot det skader mere. Base damage er højere end flaming shot. Så må vi bare håbe, vi kan komme igennem. Vi skruer lidt op for hastigheden her. Det kommer til at tage lidt tid, det her anyways. 30. Blå 30. The tide of battle turns in our favor. Jo, de har sådan nogle ildkastemænd, så dem skal vi passe på. Altså hvis vi ikke kan smadre muren, så bliver vi nødt til at trække os igen. Eller så skal vi prøve at sætte ild til porten med vores vores folk her. Hvor ikke vi kan. Der sker noget nu. Og vi har faktisk også fået ramt på en del af deres tropper. Som ligger her. De har det ikke så godt. Problemet er, at de skyder lidt for højt på en eller anden måde. Kunne de godt lige tage sig lidt sammen. Og man kan se heat distortion derude. Og der er nogle folk ude i markerne. Hyggeligt for dem. Det bliver nok sådan... Hold mig lidt fra at være der. Altså hvis vi ikke får hul her, så bliver jeg meget træt. Kan I lige skyde hul, tak? Tak. The enemy's walls crumble before our might. Lad os få skudt nogle flaming shot ind i deres by bare, fordi det ser godt ud. Jeg tror, at de her, de kan vist ikke skyde hen over nogen. Det går, vi skal vente med bueskytterne og sådan noget. Så nu får vi bumpet deres by lidt her. Det bliver godt. Det er sådan noget med at fire nearby, det giver dem også morale problemer. Så det er nok meget godt det her.
fik i hvert fald sat ild til nogle ting. Og vores her er på vej frem nu. Og her er vores melee cavalry. De har sat ind til skoven. Oh, nej. Nå, det skete der ikke, det vidste ikke noget. Dejlig farverig by, den glæder vi os til, at vi ejer. Vi kan også tænde ild til byerne med ildbile, men her. Okay, jeg skal ikke løbe længere frem. Men I må gerne skyde nu, tak. Ja, det er godt. Det kommer til at gå ondt for dem. Og her kommer vores quick fire throwers. Det er det heldigvis godt virke. Jeg tror ikke, vi har mistet to mænd i hele de grupper, fordi det er så godt mod, at det giver så meget mere whistle block chance. Lad os få prøvet vores Greek fire throwers her. Og de tager mange pile dog. Ikke så godt. Er de tænkt sig at skyde, eller? Okay. Så det var meget effektivt, faktisk. Lad os få folkene ind her. Uha. Kommer til at gå ondt, det der. Okay, vores Rush Mercenaries, de er på vej nu. De skal nok komme og hjælpe. Men der kommer til at gå lidt tid. Og vi kommer til at nakke mange af vores egne tropper med vores buskytter her. Skyd på dem der i stedet for. Vi har både armbrystskytter og bueskytter og alt muligt her. Vi smider bare det hele ind i kampen her. Skub dem ud! Det ser ret voldsomt ud, hva'?
Det er det, jeg elsker ved det her spil. Det er bare, det er sgu nice. Jeg elsker bare den her mod generelt. Lad os få generalen op og støtte. Nu er der gået ild i muren. Vi har en trop, der flygter. Åh nej, det er de der firebombers. Concentrate fire on the firebombers. Åh, de charger ind nu. Total mad lads. Ærgerligt, jeg ikke lige fik fanget, da de kastede. Fuckens. Lad os få vores... Nej, de kaster sgu igen. Fuck. Knock them! Skyd dem! Okay. De står bare heldigvis der og glor. Skyd dem nu! Dem ramte vi så åbenbart ikke så godt. Og vores buskytter, de har lavet med deres. Kom herover og skyd for satan da. Det gik ikke så godt det her, som jeg havde regnet med. Hvorfor er der et eller andet tårn herovre? Vi er i gang med at overtage. Efter dem!
Det gik lidt dårligere, end det, plejer at gøre for os, det her, synes jeg. Hænder, der er vi i gang med at få smadret den her barrikade, det er godt. Så vi kan komme videre forbi der. Og det er fordi det er tier 2 units selvfølgelig, det er det der er vores problem lige nu. Hvad hedder det, det havde jeg sgu da glemt. Det har vi da ellers snakket en del om, at det var farligt, at okay, der var nogle ordentlige blodpletter her. Der er bare nogen, der er blevet mast til ingenting af vores flammekaster der. Kast nu på dem. Kast nu på dem. Og det gør I også. Okay, godt. Så er den anden her. Han er i gang med at overtage det der punkt. Godt. Hvad er det der er her? Et eller andet pynt? Nej, det var fint. Lad os få vores kavaleri hen og hjælpe herover. Okay, lad os komme ud her. Åh, vi vandt. Det var ikke så godt som det kunne have gået det der. Det er ikke så nice, ærligt talt. Så ja. Det der helt klart skete her, det er at deres tier 2 units og sådan noget virkelig kunne tanke vores meget mere end normalt. Vi mistede faktisk et helt regiment, hvilket ikke var så nice. Men det lykkedes os da at få byen. Men kun fordi vi var i total overmagt her. Kunne I godt tænke mig at kigge på... det må være et fort det her. Hvad har de her? Også fort. Hvad for en by er dårligst, fordi det kunne være, at vi skulle subdicate en af deres, den her by, faktisk. Skal vi vente med at tage. Fordi at, der ser det ud til, at de kan have den største, største base, og så kunne vi supplicate dem, så kunne vi faktisk købe deres units, hvilket ikke ville være helt dårligt. Så det vi gør, det er, at vi løber bare videre til den næste by. Så hurtigt som muligt. Hvad har vi her? Greek Rebels. Så skal han løbe ned og tage den by der. Så skal vi hurtigst muligt have taget den her by også. Så det vi har tænkt os at gøre, det er, at vi har tænkt os at gøre det med til en vassal faktisk. Fordi så kan vi faktisk få nogle af deres, sådan, deres units her ind i vores hær. Købe dem for vores vassal, hvilket jo ikke vil være helt dårligt. Så det tror jeg er det, vi sigter efter. At de andre byer burde være nemme nok at snuppe nu, når vi har taget den her. Vi skal bare have repareret alt i virkeligheden. Men det tager vi et kig på i den næste episode, fordi at... nu er denne her episode slut. Sjovt nok. Husk at give videoen en like. Det hjælper altså virkelig min kanal med at gro. Og så ses vi næste gang. Da deres gang. Sign over.